3 bogstaver, starter på K, slutter på J. Rimer på nej-have, hvis du siger grøntsviger, så sparker det over knæet, okay? Jamen til sidst, man er jo nødt til at stikke fingeren ned i den kage, man skal have. Den her. Du må ikke røre ved kagerne! For det er en regel. Og det har ungerne styr på. Det er derfor, man ansætter så unge mennesker, fordi de kontrollerer og håndhæver reglerne, som har erstattet vores serviceniveau. Der er ikke længere noget, der hedder, vi tager lige stilling til, hvad den kunde har behov for. Nej, der er regler. Caféerne, restauranterne, butikkerne, de vedtager, sådan her gør vi, sådan her gør vi ikke. Og der er ingen smidighed, der er ingen undtagelser, sådan er det bare. Og så kan du ellers have vundet 16 milliarder i lotto, og tænke, jeg smutter der lige ind og straffer tøjeksperten, og lægger for 3 millioner kroner jakkesæt på disken. Og så tænker du, så kan der godt tillade mig lige at spille lidt krammerpål her og sige, ved du hvad, så kan der også godt forære mig sådan et par sokkeletter i tidens tern. Bum. Og der skal du altså stå og kigge på en eller anden umoden akneblødning med sølvkæde og stram t-shirt, der i ramme alvor siger, problemet er, at det må jeg ikke. Det må du ikke. Lille skat dog. Spurgte jeg, om du ville med på æblerov i præstens have. Hvad fanden foregår der? Gider du hente den voksen? Jamen, de må ikke tænke selv. De må håndhæve reglerne. Det er derfor, man ansætter de der børn i tøjbutikker, man kan høre. Lige så snart man kommer ind, så kan man høre der. Så vil du sige til, at der er noget, jeg kan hjælpe med. Og den skærer mig i nerverne som en rusten kniv hver gang. For hvad fanden skulle du dog kunne hjælpe mig med? Jamen, jeg hader den der sætning. Ikke mindst fordi den bare er triviel. Man får den hver gang, man er lige gået ind i butikken. Ding dong, så må du bare sige til. Gider du ikke bare sige noget andet? I hvert fald inden du spørger. Der burde være en regel, der hedder, du skal lige sige noget andet. Lige hive tæppet væk under mig, inden du kommer med det der. Bare sådan, hej, du har spejlæg i panden. Hvad? Ikke noget. Kan jeg hjælpe? Nå, okay, fedt. Jamen, det er så røvsygt. Jeg har prøvet at slippe for det på alle mulige måder ved at se målrettet ud, når jeg går ind og siger, nej, hvor skal jeg have den skjorte? Nu er det bare sige til, hvis der er noget, du hjælpe, men man kan ikke slippe for det. Ja, det er sådan, hvorfor siger du det til mig? Hvad tror du, der sker, hvis du ikke siger det? Så jeg vakler desorienteret og ulykkelig rundt i butikken. Jeg har brug for hjælp, jeg har spørgsmål, men jeg kender ikke proceduren her i kommunen. Tror du ikke, jeg har shoppet før? Kan du ikke se, at jeg har tøj på kroppen? Kan du ikke se, at jeg har rynker? Kan du ikke se, at jeg er ældre end dig? Hvorfor siger du det? De ved ikke engang, hvad det betyder. De siger det bare. Det er ligesom børn, der har lært en sang på engelsk, inden de kan sproget. Chill up, chew, yeah, yeah, yeah. Aner ikke, hvad det betyder. For de kan ikke bakke det op, hvis du har brug for hjælp og komme op med en trøje på en bøjle og siger, hej, den her, har du ikke den bare i størrelse medium? Hænger den ikke dernede? Jo. Der hænger masser af dem dernede i medium. Der hænger 16-17 stykker af dem dernede i medium. Og selvom det var en af dem, jeg skulle bruge, så tænkte jeg, er det ikke sjovere, hvis vi laver et lille orienteringsløb? Og jeg går hen og finder en i størrelse Lunas frakke og går op til dig og siger, 1, 2, fat, du er den. Har du den her derhjemme i medium? Nej, mongollers, den hænger ikke dernede. Og selv i den situation får du stadig ingen hjælp. For knægten står og kigger på dig og siger, hvis ikke den hænger dernede, så er jeg ikke sikker på, at jeg tror, jeg har den. Og det er jo her, jeg bare begynder at kigge på knægten her og tænke, kan jeg vide, hvordan han har tænkt sig at blive sikker på, om han tror, han har den. Og det har han ikke. Han står bare klor. Så er den ekspedition vel afsluttet. Nej, det er den ikke. Jeg bliver ved med at stirre på ham. Og det må man aldrig gøre. Så går knægten i panik, og så sker der det, der altid sker. Han udnævner mig til chef. Fordi hans egen chef tydeligvis har fået fri, fordi han skulle til skoletandlægen og er den eneste faderfigur i Emils omkreds. Jamen, så spørger han mig. Skal jeg kigge ud på lageret, så? Og jeg har ikke selv nogen børn. Jeg tager med glæde til en og siger, ja, det skal du faktisk. Og så skal du huske, du skal blive til 9:30 i aften. Vi har status i dag. Og vent lidt, du har lige lidt der. Sådan. Afsted med dig, knægt.